Jamen, det er jo dejligt, det er jo dejligt. Men Thomas, nu skal du have tusind tak, fordi du kom, og det var rigtig, rigtig hyggeligt at have besøg af dig. Og så tænker jeg jo lidt på her på, til sidst, så kunne du jo lige give et lille nummer her, mens jeg slutter af med programmet. Så men i hvert fald tak, fordi du kom. Og til alle jer fantastiske mennesker derude, jamen altså, vi ses jo næste uge på jeres skærm. Og indtil da, ja, så må I jo holde jer mund og passe nu rigtig godt på hinanden derude. Vi ses. Hej så længe. Det gik da super godt, Thomas. Det var da flot. Jeg fik lige trådlet lidt, men det går nok. Ja. Nu når jeg tænker lidt på, når du nu har den her fritidsjob. Ja, du har jo på en måde to, ikke også? Både med IT og så det der med interview folk, ja. Ikke? Men jeg tænker lidt på, når du nu er ude og interviewe folk, så er det også sjovt nok at skille sig lidt ud, måske, ikke også? Og være lidt anderledes, ikke? Så tænker jeg på, hvis du nu tog sådan en hat på med sådan en kæmpe stor blå sløjfe på, ikke? Og så måske en stor blå sløjfe hernede. Det skal være sådan en af de helt store, ikke? Og så kunne der være et par smileys på hver side af sløjfen hernede, ikke? Så kan du godt se, så vil de jo altid huske, jamen det er ham der sløjfemand. Var det ikke en god idé? Nej, tror jeg. Synes du ikke? Nej, jeg synes egentlig ikke, at det var ikke så god. Det er ikke nødvendigt for mig. Nå, det er ikke nødvendigt. Okay. Nej. Jamen skål for det alligevel. Ja, skål.